Men det er ikke det samme som, at det ikke teknisk kunne lade sig gøre. Hvordan klarer du i dag at leve med at være HIV-positiv? Jeg synes, jeg er blevet helt god til det efterhånden. Jeg er meget mere afklaret om det nu, end jeg har været. Altså, jeg kender nogle stykker efterhånden, som er døde af AIDS, og ligesom, når de har ikke klaret det, så er jeg sgu nødt til at klare det, ikke? For dem. Altså, der er nogen, der skal overleve, ikke? Og det, jeg håber og tror helt sikkert på, at jeg er en af dem. Udover kravet om at få blødermedicinen varmebehandlet, havde bløderne også fremsat ønsker om, at donorblodet skulle screenes, altså testes for HIV-smitte, før det blev brugt til faktormedicin. Dette ville have været en yderligere sikring, en sikring, man allerede havde indført i blandt andet Sverige og Vesttyskland. Dette ønske om både varmebehandling og screening kunne bløderne ikke komme igennem med over for Britta Schall-Holberg. Både ministeren og Sundhedsstyrelsen mente, det ville være alt for dyrt at indføre screening. Men i efteråret 85 sker der noget, der totalt ændrer situationen. Det kommer frem i pressen, at tre sygehuspatienter i forbindelse med en operation har fået blodtransfusion fra en donor, der er HIV-smittet. Denne oplysning har Sundhedsstyrelsen ligget inde med i mere end et år, uden at advare nogen. Indrigsminister Britta Schall-Holberg har besluttet, at der så hurtigt som muligt skal gennemføres en undersøgelse af alt donorblod. Hendes beslutning er taget efter, at hun har fået en redegørelse fra Sundhedsstyrelsen om risikoen for, at AIDS kan overføres fra bloddonorer. Jeg kan ikke have, at mennesker rundt omkring er nervøse for, om det blod, de får, nu er også af en sådan kvalitet, som det skal være. Og det kan vi ganske simpelthen ikke have, men så kan man altså sige fra Sundhedsstyrelsens side, at risikoen er meget lille, men det er jo ikke særlig morsomt, hvis det er en selv. Britta Schall-Holbergs beslutning bliver, at alt blodet nu skal screenes fra den 1. januar 1986, så blødernes faktormedicin nu er både screenet og varmebehandlet. Men det sker altså først 2 år efter, at de første advarsler lød fra udlandet. Bløderbehandlingen var noget marginalt, noget perifert, noget som kun kunne have begrænset offentlig interesse, og det tror jeg i høj grad, at myndighederne og de politisk ansvarlige var bevidste om, at man behøvede ikke at handle så hurtigt, i hvert fald ud fra nogle politiske hensyn. Det kunne ikke passe, vel? Altså, det er altid naboen, det rammer, ikke? Det er sgu aldrig en selv. Og lige pludselig så var det mig. Og det tog et stykke tid, før jeg fandt ud af at forholde mig til det. Også sådan med omverdenen, hvad de tænkte, ikke? Fordi på det tidspunkt, der AIDS, det var simpelthen lige med, at man døde af det, ikke? Og den første pige, jeg var sammen med, eller jeg kom sammen med efter det, hun, efter vi havde været i seng sammen første gang, der jeg havde fortalt hende alt om at jeg var HIV-positiv, og hvad det indebar og sådan noget. Men da vi så havde været i seng sammen første gang, der var hun så hjemme og fortælle hendes far og mor det, at jeg var HIV-positiv, og at vi havde været i seng sammen med det. Så da jeg så skulle ud og besøge hende et stykke tid efter, så stod hendes far der med jagtgevær over armen og sagde, at jeg behøvede ikke at vise mig det her mere. Jeg græd som piske, der er cykel hjem derudefra. Blødersygdommen rammer som bekendt kun mænd. Men der eksisterer i gruppen af de 90 HIV-smittede 2 kvinder, som er blevet smittet af deres mænd. Den ene er Karina. Hun boede i flere år sammen med sin ven Per, der var bløder. Ja, så bliver Per syg. hvor han er i 3 år, næsten 3 år, ryger jeg ud af en af sygehuset, og det var han så til sidst dør. Hvordan klarede du det med, at du selv var smittet samtidig? I den tid, hvor Per levede, der har jeg ikke spekuleret så meget over det, fordi jeg havde jo ham at tænke på, at han var syg og sådan noget. Men efter han døde, der
kommer man pludselig til at gå og tænke på sig selv, og at man egentlig også selv kan gå hen og blive syg. Og jeg havde en periode, hvor jeg ikke havde det så godt, fordi når man kommer til at tænke på sig selv, så man kan godt blive lidt noget mere svag og sådan, fordi man ikke har det godt psykisk. For at hjælpe de HIV-smittede blødere og deres familier, har Bløderforeningen stillet læge, socialrådgiver og psykolog til rådighed for dem i projektet Blødere og AIDS. Den måde bløderne har fået at vide, at de HIV-smittede, hvordan er den? Kan man sige noget om det? Ja, det kan man godt sige noget om, fordi den var mildest talt elendig. Altså, jeg synes, altså når jeg sådan tænker tilbage på det forløb, så er der næsten begået alle de fejl, man overhovedet kunne i forbindelse med at give et menneske en besked af den karakter. Kan du give nogle eksempler på det? Ja, altså, der er eksempler på, at bløderne på et meget forsinket tidspunkt og på en helt tilfældig måde, uden omtanke for deres umiddelbare omstændigheder, har fået at vide, at de er blevet smittet. Vi har eksempler på en ældre bløder, som vidste uendelig lidt om HIV, er blevet ringet op en dag i sit hjem og fået beskeden uden nogen yderligere tilbud om noget. Og den mand har senere fortalt, at han var fuldstændig i vildrede med, hvad han skulle stille op med den besked. For det første vidste han meget lidt om det. Det eneste, han vidste, det var, at det var noget, man skulle være bange for, og det var noget med AIDS at gøre. Men hvilke konsekvenser det i øvrigt ville få, og hvordan han ligesom skulle forholde sig til det, fik han ingen som helst støtte til. Andre har ved en almindelig kontrolbesøg på hospitalet spurgt, om der kunne være nogen chance for, at de kunne være blevet smittet med HIV, hvorpå lægen sådan lidt tilfældigt, nonchalant, er gået hen og hævet en skuffe ud og sagt, jamen, jeg kan jo se, du er jo blevet undersøgt, du er skam HIV-smittet. Altså, den slags oplevelser er der i bunkevis af. Så en dag, at jeg var lige kommet hjem fra skole, sammen med en af mine kammerater. Min farmor, de havde lige fået sådan en ny, fin trykknaptelefon med højtaler på der. Så ringte telefonen så, og det var en uge siden, jeg var fyldt 15 på det tidspunkt. Og jeg går hen og tager telefonen og sætter højtaleren til. Og det er så en her læge fra Odense sygehus, der ringer og siger, ja, nu er du ved at være en stor dreng. Ja, det er man jo, når man lige er fyldt 15, så kan man jo lægge verden ned med en arm. Ja, fordi så havde han lige noget, jeg skulle fortælle videre til min far og mor, når de kom hjem fra arbejde. Nå ja, hvad det var? Ja, det var, at min prøve, den var altså positiv. Jeg var HTLV-3 positiv, det hed det på det tidspunkt, det er der nu, af HIV. Nå, ja, men det skulle jeg nok sige videre. Jeg forstod ikke rigtigt, hvad det var, fordi det måtte være en fejl. Fordi nu havde jeg faktisk fået at vide to gange, at der ikke var noget. Nå, så kom min mor så hjem fra arbejde. Så fortalte jeg hende så, at hun røg op i en sky. Så ringte hun til Odense sygehus, hvad det var for noget. Jo, men der var sket en fejl, da de havde ringet og sagt, at jeg ikke var smittet. At prøven var altså positiv alligevel. Som tidligere beskrevet, beslutter indenrigsminister Britta Schall Holberg, at alt blod og alle blodprodukter fra 1. januar 1986 både skal være screenet og varmebehandlet. I et brev til formanden for Danmarks Bløderforening beroliger Britta Schall Holberg bløderne. Hun skriver: Det er mit håb, at de initiativer, der er sat i gang, vil fjerne blødernes frygt for de blodprodukter, der er et nødvendigt led i behandlingen af deres sygdom. I næsten to år, frem til november 1987, tror bløderne og de læger, der behandler dem, at faktormedicinen er sikret, som indenrigsministeren skriftligt havde lovet dem. Men det skulle vise sig, at virkeligheden var en helt anden. Efter 1. januar 86 har I da her på Rigshospitalet modtaget noget præparat, som ikke var dobbelttjekket. Ja, altså det har vi fundet ud af her for et par uger siden, at noget af det medicin, vi havde til at behandle bløderne med, ikke var fremstillet ud for noget plasma, hvor plasmaportionerne var undersøgt for etantistoffer. Var I informeret om det i forvejen? Nej, det vidste vi ikke noget om.
Hvem har givet den dispensation? Det har Sundhedsstyrelsen. Der blev indført et krav fra 1. januar 86 om, at der skulle testes på blodet for AIDS. Og det galt også, når man så skulle bruge blodet til fremstilling af blodprodukter. Men så var vi i den situation, at hvis vi var kommet med det krav, og altså havde indført det meget hurtigt, så havde vi risikeret at tømme markedet for faktorpræparater, og det kunne vi selvfølgelig ikke stå os ved, fordi vi var nødt til også at se på forsyningssituationen. Altså jeg ved ikke, hvad Sundhedsstyrelsens baggrund er for at give dispensationen, men jeg kan da sige, at vi har ikke besvær med at få alt det faktorprodukter, vi skal bruge til at behandle bløderne med. Hvor skulle I så have fået det fra? Altså man kan få alt det, man vil have fra udlandet. Jeg forstår ikke, hvordan Sundhedsstyrelsen har kunne træffe en så forkert faglig og moralsk beslutning. Da man fra 1. januar 86 indfører kravet om, at alt blødere medicin også skal screenes, ligger Nordisk Gentofte inde med et lager af gammel nedfrosen blodplasma. Fabrikken ringer til Sundhedsstyrelsen og beder om tilladelse til at anvende det gamle lager af nedfrosen blodplasma, uden at det bliver screenet. Sundhedsstyrelsen svarer Nordisk Gentofte. Sundhedsstyrelsen skal endvidere oplyse, at lager af blodplasma, indsamlet i den sidste del af 1985, kan anvendes til videre forarbejdning uden at være testet. Næste dag skriver Nordisk Gentofte tilbage til Sundhedsstyrelsen. Vi forstår deres brev således, at der samtidig er givet dispensation for at anvende det plasma, som er tappet i 85. Det, der fra Sundhedsstyrelsens side var en dispensation til at anvende ikke-testet blod, som var indsamlet sidst i 85, udvider Nordisk Gentofte til at omfatte hele året 1985, uden at Sundhedsstyrelsen protesterer. Og det endelige resultat bliver, at Nordisk Gentofte i deres produktion anvender blodprodukter helt tilbage fra marts 1983, uden at det er testet. Man kan i dag spørge, hvorfor man ikke dengang fra Nordisk Gentoftes side lod blodplasmaet skrine i forbindelse med optøningen og produktionen af blødermedicin. Ville det dengang have været teknisk muligt at tøge det frosne blod op og skrine det? Jeg tror det ikke, men det ville i hvert fald have været utrolig besværligt. Men du mener, at det var teknisk muligt at gøre det? Jeg tør ikke udtale mig. Man valgte i hvert fald ikke at gøre det. Der er ikke nogen teknisk begrænsning i at gøre det. Man kan altid sige, at resultatet kan være en anelse mere usikkert, men frem for ingen testninger at gøre, så er det helt klart bedre at gøre det på den måde. Hvad er din opfattelse af, hvad der er talt mest i den her sag? Jeg tror, man har skelnet meget til det økonomiske, altså en cost-benefit-analyse.